I dag, der er der 100% chance for, at jeg smadrer noget. Mange af jer derude, der har spurgt mig, om jeg ikke vil smutte hen og så prøve at teste de her virtual reality briller, der er lavet af pap. Så jeg fandt den her i 10'eren til 10 kroner. 10 kroner. Lavet af pap. Ja, yeah, lad os få pakket pisse ud. Hvorfor pakker man noget ind så godt, som kun koster 10 kroner? Fucking. Skal jeg passe på lige. Nu er det lavet af pap, det her, ikke? Så jeg ved ikke, hvor meget af det her, der er. Reelt set er boks og... Rosevin. Hvad så? Altså... Så skal man hvad? Åbne den her, og... Skal man så bare... Så er der hvad? Så er der sådan en slis her... Hvor min telefon ikke kan være i. Så hvad? Så den passer ikke til min telefon er... Er for stor, eller hvad? Ja. Det står ikke det her. Sådan. Eller... Den kan måske godt være... Nej. Ja, sådan skal den ikke være. Hvad fanden? Skal telefonen så ligge her, og hvad så? Er det her så sådan en holde? Men så glider den derud i siden. Hvis jeg, altså hvis jeg tipper hovedet ud, jeg skal fandme ikke have den holde, den er foran ude, for hvis jeg... Hvad? Hvad fuck? Prøv at vende lige to sekunder. Indtil næste gang, kan I have det godt.